Hvad så, drenge? Skal vi spille lidt bold, eller hvad? Nej, det er Ej, kom over. Kom nu, please. Hey. Nogle gange så er man altså bare nødt til at gøre noget for andre. For eksempel, hvad nu hvis Johnny han i morgen gerne vil flyve med drage? Så er det altså sjovere, hvis man er flere om det. Og det kunne godt vise sig, at det faktisk var ret sjovt at komme ud og spille fodbold, også selvom I ikke kan finde ud af det. Scenariet burde måske se sådan her ud. Hvad så, drenge? Skal vi ikke spille lidt bold? Jo, helt sikkert. Gerne sikkert. Det kan vi godt, men jeg er altså ikke så god til det. Ah, kom nu. Kom nu. Okay. Så det var en rigtig indstilling. Og selvom de måske ikke kunne finde ud af det, eller en af dem ikke kunne, så er det da meget sjovt alligevel at komme ud og spille. Hvad fanden laver du, mand? Hvad fanden? Jeg kan jo ikke score, når du er så fucking dårlig. Stop. Det nytter ikke noget at blive sur på Theis, bare fordi han ikke kan finde ud af det. Han sagde jo, han gerne ville jo, så derfor er man også nødt til at give ham en ærlig chance. Måske vi skulle prøve det igen og se, hvordan det rigtigt skulle være. Tak for helvede. Kom op igen, mand. Okay, mand. Det er okay. Det er fandme fedt, du vil være med, for ellers er vi ikke nok, ikke? Kom. Prøv igen. Det går fint. Super godt, dreng. Det er sådan, det skal være. Det er en rigtig indstilling. Så blev det en god dag alligevel. Selvom drengene ikke gad at spille fodbold, så endte det jo faktisk meget sjovt alligevel. Så jeg tror også, at når Johnny han vil flyve med drage i morgen, så er drengene sikkert helt frisk på at være sammen med dem i morgen.